Rotaget, det er en dynamisk bevægelse, der i store træk kan inddeles i en trækfase og en fremkørselsfase. Og i trækfasen gælder det om at få så meget kraft ind i det her håndtag, så hurtigt som muligt den her vej. Og i fremkørselsfasen handler det bare om at slappe af og spænde op til næste gang og sende det afsted. Til OL, når roerne de banker ned ad banen, så ser det let ud. Men roning er rent faktisk en lang sekvens af flere muskelgrupper, der skal i gang samtidig. Og for ligesom at få styr på det, så er det vigtigt at inddele det i nogle forskellige motorer. Vi har en motor 1, som er vores ben. Vi har en motor 2, som er vores krop. Og så har vi en motor 3 til sidst, som er armene, som afslutter taget. Indledningsvis vil jeg illustrere motor 1. Og motor 1, det er benene. Vores stærkeste muskelgruppe og den vigtigste faktor i et rotag. Og her er det virkelig vigtigt at mærke forbindelsen fra pinden heroppe, hvor jeg holder fast, ned til fødderne, hvordan den går igennem kroppen, og kun bruger benene her til at starte med. Og slapper af i skulder, mærker at jeg skyder den nederste af kroppen bagud, og armene hænger efter benene. Og vigtigt at trække med strakte arme her til at begynde med. Ingen grund til at spænde op i armene. Næste del af rotaget er motor 2, hvor vi bruger ryggen. Så fra kun at bruge benene, så læg mærke til, at nu sætter jeg også ryggen på. Ryggen hjælper benene med at holde kraften i taget og føre kraften videre. Så når benene er næsten halvt nede, får jeg min krop og ryg på. Den næste motor, vi skal have sat på, er motor 3. Og det er her, hvor vi bruger vores arme. Så læg mærke til, hvordan jeg trækker igennem nu med armene og får afsluttet taget. Her er det vigtigt at afslappe skulder igennem og trække lige ind til kroppen. Og så træk så langt, at man mærker, at skulderbladene samler sig bag på ryggen. Og vigtigt at få albuerne ud til siden, så skulderbladene kan samle sig. Rotaget starter i indsats og ender i afvikling. Og perioden fra, at vi kommer fra afvikling og tilbage til indsats, det kaldes fremkørslen. Og her er der flere ting, der er vigtige. Det vigtigste, det er, at man starter fremkørslen ved at lade sine hænder komme frem og lade kroppen følge efter. Og når man har hænderne over knæene, så begynder man langsomt at køre frem, hvor kroppen stadig peger fremad, og man kan tage indsatsen. Så fører hænderne frem. Lad kroppen følge efter hænderne, og så glider benene frem, og vi tager indsats. Arme frem, krop, ben. Nu har jeg illustreret trækket, og trækket begyndte med motor 1, benene, efterfulgt af motor 2 med kroppen, der blev efterfulgt af motor 3 med armene, ind og færdig. Og det er vigtigt, at de her tre faser ikke bliver opdelt, men at det bliver en glidende fornemmelse. En fornemmelse af, at den ene bevægelse overtager efter den næste bevægelse. Så det bliver glidende, flydende og nemt.
i fremkørselsfasen er det faktisk en omvendt igangsættelse af de motorer, vi lige har anvendt i selve trækket. Så det er først motor 3, der skal tilbage til udgangspositionen, motor 2 skal tilbage til udgangspositionen, og motor 1 skal tilbage til udgangspositionen. Rotaget, det ser nemt ud, men det er også en proces, der kræver hårdt arbejde. Men min erfaring er, at når man har det sjovt, og når man har passion for noget, så bliver hårdt arbejde sjovt, og så bliver det sjovt at opnå sine mål. Og de mål, dem bestemmer man selv, hvad de skal være. Det kan være OL-guld, det kan være VM-guld. Du bestemmer selv, men det er muligt